herunder at informere Folketingets partier, og det blev gjort. Og så bliver jeg nødt til igen at understrege, at det er ikke i mine øjne en forkert beslutning, at minkene skal slås ned. Det er heller ikke forkert, at minkavlerne i Danmark bliver ved med at slå deres mink ned, selvom der nu mangler den lovhjemmel. Fordi derfor skal vi have minkene slået ihjel. Det er heller ikke forkert, at minkavlerne i Danmark bliver ved med at slå deres mink ned, selvom der nu mangler den lovhjemmel. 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 Er det helt udelukket, at I kan komme i en regering med Mette Frederiksen efter valget? Altså, Mette Frederiksen, der rækker hen over midten for at blive siddende, det er billedet af en, der vil være statsminister for enhver pris. Og jeg kan godt love, jeg kommer aldrig til at pege på Mette Frederiksen som statsminister i Danmark. Heller ikke selvom du kunne få tilbudt en post som, hvad ved jeg, finansminister, udenrigsminister, en af de tunge ministerposter? Ordet aldrig er ret ultimativt. Her, der er jeg ultimativ. Jeg vil have en borgerlig statsminister i Danmark.